Ikke for mig, jeg tænker record. Den kører. Og jeg vil godt lige se, hvordan det kører på computeren der. Ja, jeg skal se, om den kan finde ud af at record det overhovedet. Ej, den gik fra 600 fps ned til 580 fps. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. That is not good enough. Ej, det er lidt ærgerligt faktisk. Men hvad fanden? Time to punch some buns. Time to punch some buns. Så lad os se, hvad der sker. Whoa, dude. How many pockets does that belt have? Horsey. Stretching. Nice. Selv fik du så på kameraet i sving. Lige så der er kameraet. Kom her. Altså, det er jo ikke... Det er jo sådan, man spiller. Altså, der er ikke så meget at sige. Men det var meget nice, fordi det var teamwork, det begge to op i. Okay. Okay, det er den du recorded. Sweet. I've got. I'm Batman, and I'll stop you. Det var fint nok. Sluttede af på den. Me. Ja, tak. Det er måske ikke den sjoveste film, at vise til nogen ting. Fordi det er bare høvl.